Der er ca. 200 naturbrande om måneden. Det, der er mest brug for lige nu dernede i Kherson, det er små mobile brandenheder, der kan nå frem til de store naturbrande, der er rundt i Kherson i sommerperioderne. Mit navn er Nick. Jeg er 22 år gammel. Jeg arbejder som brandmand i Ukraine, og jeg har været der over flere omgange. Jeg spørger jer, om I vil hjælpe mig og mine kollegaer med at købe 7 mobile brandenheder, der skal bruges til naturbrandslukninger i området. Kvæg af alle de her artilleri- og dronenedslag, så har vi virkelig mange nede i området, og det presser brandvæsenet virkelig meget. Og det vil de her små mobile enheder hjælpe med, fordi de store lastbiler, de kan ikke komme frem til brandene, og hvis de kommer frem, jamen så er der mange af dem, der går i stykker. Det tager flere måneder at reparere dem. Og ved at have de her små køretøjer, er det mindre reparationer, man skal lave, hvis det sker. Jeg håber, I vil støtte mig, mine ukrainske brandkollegaer og Colo Nordic med at få sendt 7 brandenheder ned til Kherson i Ukraine. Tak for jeres tid. Tak for jeres støtte.